Goddag og godmorgen. Her fra Solvangård. Vi er lige en tur ud i marken. Sidste år, der lavede vi jo en kartoffelmark her. Og der var så græs i forrige år igen. Og noget af de græsrødder og sindegræs og sådan noget, det er sådan set gået ind i vores kartofler. Og derfor kunne vi ikke sælge dem. Men når noget af det er skidt, så kan det også blive godt. Så nu har vi frilagt alle kartoflerne ved at få noget frost her over vinteren og sådan noget. Men nu lukker vi simpelthen grisene på. Og så får de altså lov til at rydde op i alt det her. Så bliver det til mad og til gødning. Og så tror jeg, vi skal have noget roer i det stykke her. Det bliver bare godt. Når vi så er færdige her, så har vi en bitte hektar heroppe, de skal op på. Og have det muldet igennem. Vi har 8 rækker kartofler herovre. De skal igennem. Så er der noget gammel kålrabi og ja, forskellige ting og sager. Vi var lige ude og prøve at stupare her den anden dag, men jorden er ikke helt tjenestelig endnu, synes jeg ikke. Det er ikke godt. Og grisen, de går herop på det stykke på mark 1. Det er jo lidt vildt, når vi har 3,3 hektar. Vi har jo sådan set 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 marker på 3,3 hektar. Så jo, det er en stor drift. Det er store bunden fra Solvangård. Kan I have det godt? Ja. Det er mig, der er store bunden fra Solvangård.